Spørg direkte af dit program. Vi har inviteret en gæst i studiet til at svare på dine spørgsmål. Du stiller spørgsmålene, og gæsten har svaret. Ingen værter, kun spørgsmål. Stil dine spørgsmål på Facebook, Twitter eller SMS. Velkommen til. Ja, god aften til at spørge direkte her på DK4. Jeg hedder Thomas Wivel. Og øh, ja, altså jeg er jo stand-up komiker og øh, var sådan set med til at. Startede standup i Danmark tilbage i 1991. Det er jo snart 30 år siden. Og det har faktisk været min levevej lige siden. Ikke alene min levevej, men også et slags livsværk for mig. Men jeg har også skrevet en række bøger her på det seneste. Faktisk er det nået op på rigtig mange efterhånden. Så det er også noget, der optager mig meget. Spørg bare løs. Altså mit mantra er at svare så ærligt som muligt. Det synes jeg er min opgave som komiker og som menneske at svare ærligt, når jeg bliver spurgt. Så bare fyr løs. Jeg ser frem til jeres spørgsmål. Ja, så har jeg fået en, øh, et spørgsmål, der hedder, hvad har været dit fedeste job? Altså, øh, jeg tror jo nok, at jeg har optrådt øh, i, i et godt stykke over 10.000 timer. I hvert fald samlet ikke? Uh, ikke i et stræk. Men, øh, så det er svært at sige, hvad der har været det fedeste job. Altså jeg må sige, jeg kan jo godt lide at komme ud til de jobs, der umiddelbart virker svære at, at komme igennem, fordi så er man så meget desto mere tilfreds med sig selv efterfølgende. Altså, når man kommer ud på de der spillesteder, hvor hvor ens navn har været på plakaten og folk ved hvem man er, det er jo selvfølgelig også en oplevelse, men når man kommer ud i de der, altså, til et pladsfirma i Kolding, der bare skal have en effektiv underhånd til julefrokosten, og muligvis hellere ville have haft en anden komiker. Men der er da altså noget af en opgave at forvente stemningen, ikke? Og når det så lykkes, for det gør det jo faktisk, så går man derfra rimelig høj på sig selv. Det vil jeg sige. Så det er, det, det vil jeg betegne som et fedt job, når det lykkes. Så har jeg fået et spørgsmål, der drejer sig om, øh, om hvorvidt vi skal legalisere hash. Lad mig sige det sådan, at øh, den politisk korrekte og den frelste indstilling er jo, at øh, medicinsk cannabis, det synes jeg jo godt, vi kan gå ind for. Øh, jeg synes, det er en øh, svær diskussion, for jeg har aldrig selv været så optaget af, af hash. Det har aldrig virket på mig. Alkohol, det har jeg nyt min del af, men, øh, men hash har sådan set ikke fungeret. Jeg, jeg bliver allerhøjst lidt svimmel. Altså, jeg kan huske, at jeg spiste noget skrå engang. Jeg spiste det ikke, men altså, jeg satte det ind i munden, som man skal, og, og jeg måtte sætte mig ned og var helt ved siden af mig selv. Så altså, det har aldrig sagt mig noget, og, og derfor er det svært for mig at have en indstilling til det. Medicinsk cannabis, det synes jeg godt, vi kan gå ind for. Så jeg har fået et spørgsmål øh, fra øh, Frederik. Øh, lang tid siden man har set dig i noget, hvad får du tiden til at gå med? Jamen, øh, det er jeg da glad for, det spørgsmål. Så får jeg lejlighed til at forklare, at øh, ja, altså det er blevet sværere at komme på fjernsyn med, med stand-up, øh, når man er i min alder. Jeg er jo over 50 nu, og så er det er jo nærmest kriminelt i dansk fjernsyn øh, at, at nå den alder. Men altså, det har formastet mig til at blive... 51 og øh, så er man jo nærmest afskrevet øh, i enhver sammenhæng, hvis øh, man vil ud og pitche eller sælge sine standardprogrammer. Det kunne jeg godt gøre for 10-12 år siden, og i hvert fald for en 10-15 år siden. Øh, der, var, der var det ikke noget problem at, at sælge øh, et one-man-show til TV2 Zulu. Det gjorde stort set ustandsligt. Men så kom finanskrisen, og øh, det blev sværere for fjernsynet, for fjernsynet i det hele taget, at få råd til at producere øh, deres egne programmer og at producere stand-up, selvom det er et rimelig enkelt setup, så blev det for dyrt. Og konkurrencen er begyndt at stramme til. Og øh, i den sammenhæng, jamen altså, så blev jeg sat en lille smule ud på sidelinjen. Men altså... Det kan jo være befordrende på mange måder, så må man jo tage sig sammen og udtænke og nytænke sig selv. Så, øh, så jeg, øh, jamen altså, jeg, jeg begyndte at skrive bøger <laughs> og det, det fik mig faktisk lidt frem i medierne igen. Fordi hver gang jeg har skrevet en bog, og det gør jeg stort set fire gange om året, der har jeg en udgivelse, så er jeg så heldig at komme i rundhyld i alt, hvad der er danske medier stort set. Og så på, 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 på den måde gjort opmærksom på sig selv. Og det betyder så, at jeg får jobs ude i det private erhvervsliv. Jeg er meget ude og optræde i firmaerne. Til julefrokosterne eller til en workshop eller i afslutningen af et eller andet seminar, der er jeg rigtig meget ude. Og det betaler min husleje, så det er jeg sådan set meget godt tilfreds med. Jeg synes også, at jeg har haft min tid i projektørlyset. Man kan ikke blive for, for krævende i den sammenhæng. Jeg har været der, jeg har haft min tid, og det er jeg meget taknemmelig for. Hvad er min bedste joke, har jeg fået et spørgsmål, der lyder. Altså, jeg kan jo godt lide øh, den gode gamle vittighed, det må jeg indrømme. Øh, det, det er ikke så velset at kunne lide en vittighed, øh, hvis man er stand-up-komiker, fordi det var jo noget af det, vi, vi satte os op imod, dengang vi startede i 1991. Det var øh, at bekæmpe vittigheden. Det, det var noget af det værste, man kunne... Øh, det, det skal op med, det var en vittighed. Men øh, en jeg har hørt her for nylig, som jeg holder meget af, øh, hvad får man, hvis man øh, krydser Storbærsbroen med en folkevogn? En tur til Fyn? Ja. Ja, det, det, er, det, er, det er, hvad jeg kan man mig op til i aften. Det synes jeg muligvis er, er noget noget, af det sjovt. Og dog. Men øh, det var et forsøg på et svar. Og så har jeg fået et spørgsmål fra Bo. Er der snart et nyt show på vej? Og ved du hvad, Bo, det er der faktisk. Jeg, øh, jeg sidder lige i øjeblikket og øh, brygger på øh, noget, øh, en, personlig, en meget personlig indfaldsvinkel, altså hvor jeg prøver at øh, fremstille mig selv så ærligt som muligt. Og øh, det har jeg faktisk premiere på øh, i Tune af alle steder her 27. februar på noget, der hedder Niklas Kaffebar. Det kan man faktisk google og købe billetter til, hvis man er hurtig. Der har jeg en slags snipremiere på det show. Det er jeg meget spændt på! Og så vil jeg se, om jeg kan få det lidt rundt i landet. Altså, det er jo noget, jeg selv skal arrangere, fordi uh, bookingbyråerne, uh, dem er jeg ikke så stor en del af længere. Ud for eget valg. Men uh, så er jeg min egen chef. Det vil sige, at jeg selv skal arrangere turnéen. Og hvis det går godt, så gør jeg det. Så det her med at give videre til dig på. <tryk> Så jeg har jeg fået en sms, der lyder, har du nogensinde spist en burger på over 2 kilo? Nej, det har jeg ikke. Men, nu springer jeg op ud i det, nu hopper jeg ud af skabet. Jeg har godt nogle gange fundet på at bestille to franske hotdog. Ja, det er vildt, ikke? Ikke bare en, men to. Men det gør jeg kun, hvis der ikke rigtig er nogen i nærheden. Så bestiller jeg to. Det føler jeg sådan et grænseoverskridende på en fede måde. Så føler jeg, at jeg Lever lidt på kanten. On the wild side. Men en burger på over to kilo. Det har jeg aldrig prøvet. Så har jeg så har jeg fået et spændende spørgsmål fra Rasmus. Det lyder således. Jeg læste, at du har stoppet med at drikke. Det er også lige. Har du et godt råd? Du udenbare råd er, at holde op med at drikke. Så kort kan det siges, men der er du allerede, Rasmus, og det er faktisk flot. Det vil jeg sige til dig uden ironi, at uh, det er stærkt godt. Det var en frem. En ting er, at, uh, at, at man har haft et alkoholproblem. Det kan ske. Det er menneskeligt. Uh, vi kan alle sammen komme ud i et misbrug af forskellige former. Men så snart vi indser, at vi har et problem, og når vi selv frivilligt forsøger at gøre noget ved det, så er vi helte. Øh, og det synes jeg, du er, Rasmus. Øh, hold ved, altså hold, øh, hold stand, altså. Og øh, du må ikke give op, Rasmus, fordi øh, du vil opdage, at hvad du muligvis allerede har gjort, at øh, det er sjovt at stå op til dagen, når man er ædru og ikke har tørmen. Altså, øh, verden bliver større. Dagen bliver længere. får mere farve. Dine omgivelser bliver venligere stemt. Du bliver måske en dig selv venligere stemt. Du, øh, du udkommer en helt ny og meget bedre udgave af dig selv, Rasmus. Nu hvor du holder op med at drikke. Det er jeg helt sikker på. Så tillykke med det. Hold fast! Ja, så har jeg en semester, hedder øh, Hvad har været det sværeste ved at være komiker? Altså, øh, det sværeste er jo at øh, få overbevist publikum om, at det jeg synes er sjovt, også er sjovt for dem. For det er jo dybest set den opgave, vi har. vi har. Vi har en opgave, der hedder At brænde igennem og At få øh, de tanker, de pointer, vi selv har gået og brygget på, og som vi selv synes fungerer, opgaven er at få andre med på, at, at, at det er sjovt. Altså. Og det er altså bare nogle gange oppe på bak, ikke? Altså, Man kan sidde derhjemme og, og udtænke en joke, som man selv synes er det sjoveste overhovedet. Og så på man en dag, så der helt stille. Det skal man jo lige komme sig over, og man skal også give det en chance. Man skal give det en chance mere på et senere tidspunkt måske også en tredje eller en fjerde chance. Er der stadig stille den femte gang, man prøver den af, så kunne det godt være, at man skulle overveje at skift gear. Og det er svært, det er svært at indse, at det, altså, man selv har på hjerte, det er jo, det er jo ens hjerteblod, det er jo, det er jo svært, når det ikke bliver modtaget. Fordi så føler man sig ret personligt afvist. Det er svært ikke at tage personligt, når folk ikke synes, at man er sjov. Fordi stand-up er så... Ja, det er jo så så autentisk, altså øh, hvis, hvis det rigtigt skal fungere, så skal det være autentisk. Det vil sige, det er svært ikke at føle det som øh, altså, et, et, et hårdt slag i ansigtet, altså, og en afvisning af den person, du er, når, øh, når joken ikke øh, passerer. Ikke? Det vil jeg sige at det sværeste, men altså, man er nødt til ikke at, ikke at tage det personligt. Der kan være altså mange typer af smag, ikke? Altså mange forskellige opfattelser, og folk bliver jo krænket, altså i, i, i en grad i øjeblikket, ikke? Som, som jo altså, er, er helt uden for, for, for forståelse ikke? eller for logik, synes jeg. Så, så det, er, det er så diffust, hvad det er, folk synes er sjovt. Men dybest set, så er det bare ikke fedt, når den joke, man selv har, har udtænkt og har gjort meget ud af, og, og virkelig synes siger noget om ens selv og måske om verden, at den så ikke bliver modtaget. Det er svært. Så jeg har jeg fået et spørgsmål, der hedder, hvem, er, hvem synes du er den bedste udenlandske komiker? Ja, altså, da jeg startede der i 90'erne, der uh, var jeg og en række af mine kolleger dengang meget optaget af en uh, amerikansk komiker, Bill Hicks hedder han. Han uh, blev jo ikke ret gammel, han uh, døde i midt 90'erne som 34 år. men han var altså uh, efter min opfattelse, øh, et af de største talenter øh, i, i stand-up-historien, altså, han, var, han var helt utrolig. Øh, havde en indignation og en øh, autentisk harme, der virkelig brændte igennem. Og øh, han kunne tale satirisk om, øh, om, om alt det svære, og også om sine egne smertepunkter. Han var meget optaget af, og jeg skal heller ikke sige mig fri for, at jeg nok var inspireret indtil øh, altså det grænsede til, at... Øh, ja, at jeg måske tillod mig at oversætte nogle af hans jokes <laughs> mere eller mindre til mit, mit eget materiale. Ikke? Sådan var det dengang, for der var ikke noget, af internet. Der var ingen, der kunne opdage det. Det kan man ikke mere. Det er, det er man, kan ikke, man, kan ikke stjæle for andre komikere længere. Det, det, er, virkelig, det er virkelig hårdt. Men, øh, men nej, men ham, ham, var vi alle så meget inspireret af dengang. Bill Hicks. Hvis du ikke kender ham, så prøv at tjekke ham ud. Han var helt utrolig. Ja, næste spørgsmål her, det, det er spændende. Hvordan er stemningen blandt de danske komikere? Altså, da vi startede, der var, der var vi jo en stor familie, det er, fordi vi ikke var ret mange, ikke? Altså, og derfor var der sådan en familiemæssig feeling over det. Ikke? Altså, vi, vi, vi følte os alle sammen sådan beslægtede, for vi syntes, vi var pionerer Hvad vi jo måske også var øh, i, i genren, fordi der var ingen, der havde... Øh, der er altså forsøgt sig med stand-up før os, altså ikke, ikke, i den form, vi, vi præsenterede i hvert fald. Så, så, vi vidste godt, at vi havde gang i noget vigtigt, og det, det bragte os sammen. Nu er, nu er det jo en industri, og, og der, er, der er Sebastian Dorse, min kollega, har prøvet at finde ud af, hvor mange der kalder sig stand-up-komikere, og vi er oppe på 500 efterhånden, der kalder sig stand-up-komikere. Det vil sige, at det, det, er blevet virkelig... Øh, altså, det, det er blevet en, en, en gråzone, hvad det vil sige at være, være stand-up komiker. Men man kan sige, en eneste kreds, der er der lige nu en, en hæftig øh, diskussion omkring, øh, altså, hvordan vi behandler kvindelige komikere altså, i, i miljøet. Ikke? Hvordan øh, bliver kvinder og, øh, øh, altså, betragtet, og hvordan bliver de behandlet i det danske stand-up miljø. Det er der meget diskussion om, fordi øh, nogle kvinder... For eksempel, at Søndergaard føler sig, øh, føler sig udstødt, føler sig chikaneret, føler sig øh, direkte diskrimineret. Og det har sat gang i, øh, i, i en lavine altså af, af, af debat, øh, tråde og, øh, og diskussioner i internt, men nu også offentligt altså omkring, hvordan dansk stand-up håndterer øh, kvinderne i branchen. Og på en måde har det splittet os lidt ad, altså i forskellige fraktioner og i forskellige opfattelser. Og øh, hvis man sådan skal anskue det positivt, så, øh, så er det måske meget sundt, at at der bliver splittet sådan en håndgranat øh, ind i miljøet af og til. For det får os til at tænke over, øh, over hvad det er, hvordan vi definerer os selv, og hvad, hvad det er for no nogle øh, værdier, vi, øh, vi handler efter. Uh, men uh, jeg vil sige, det er, det er en uhørt, uh, altså, ja, man kan godt kalde det en, en, en slags krise i miljøet, der, der er i gang lige i øjeblikket, som jeg ikke har oplevet før. Og uh, den skal vi lige rundt om. Så lige nu er stemningen uh, ikke alt for altså, lysende, det, det vil jeg ikke sige. Ja. Spørgsmålet lyder for Hvad skal man gøre for at blive inviteret til Zulu Comedy Gala? Altså, du kan jo, Jeg tror nok, at der, der er et åbent og offentligt billetsalg til det. Men hvis du vil komme gratis ind, så skal du nok sørge for at gøre dig bemærket inden for dansk underholdning. Så må du jo se at komme ud og optræde med et eller andet. Altså, det, det må være mit råd til dig. Men ellers, så kan du gå ind og købe en billet over nettet. Så har jeg fået spørgsmålet, skal du på Skanderborg Festival i år og være med til 40-års jubilæumsfesten? Det skal jeg ikke, desværre. Øh, jeg er heller ikke blevet inviteret. Øh, men nu gør du mig så opmærksom på, at der er noget, der hedder 40-års jubilæumsfesten. Så kan jeg jo gå hjem og være indebrændt over, at jeg ikke er blevet inviteret. Uh, nej, det ved jeg ikke, om jeg er indebrændt over, men, uh, men jeg har, jeg har optrådt på Skanderborg Festivalen flere gange. Det gjorde jeg i nullerne, starten af nullerne. Og uh, det var en oplevelse. Så uh, de burde invitere mig. Men uh, det er ikke noget, jeg ligger søvnløs over, det vil jeg sige. Ja, jeg har fået spørgsmålet, uh, hvilke bøger har du skrevet? Og øh, altså det vil føre for vidt øh, med, med, med en indgående øh, og nærmere forklaring, for jeg starter op på 50 udgivelser. Ja, det, øh, især da jeg holdt op med at drikke for 6 år siden. Øh, jeg, jeg havde et alkoholmisbrug, det kan jeg lige så godt være ærlig omkring. Det har jeg også været i mange sammenhænge, så det er ikke fordi, det er så nyt. Er I hvert fald ikke for mig at sige det. Men, øh, men så det holdt jeg op med for 6 år siden, tog jeg en beslutning der skal jeg ikke drikkes mere alkohol. Og det har jeg holdt lige siden. Og det åbnede altså for en, øh, en gigantisk øh, sluse af kreativitet, som øh, førte, øh, førte mig til tasterne i en øh, grad sådan så at jeg øh, ja altså lige siden har smidt 3-4 udgivelser ud om året. Og det er jo altså... Det, der interesserer mig, det er jo øh, lige nu i hvert fald, det er... Øh, Altså det, det er jo at prøve at bringe mig selv på banen, for, for jeg har skrevet en del debatbøger. Jeg har, øh, har skrevet meget om ytringsfrihed og, og hvad, hvad der bør være af grænser, især hvad der ikke bør være af grænser for, for den satiriske ytring. Det har jeg øh, kloget mig meget på. Jeg har skilt i debatbøger. Men nu har jeg fundet ud af, at jeg er også er nødt til at bringe mig selv på banen. Det har jeg gjort at det ikke mindst i øh, lyrik. Ja. Uh, det er en genre, som uh, virkelig har fanget mig de senere på. Det er altså uh, det er poesien. Og det er meget, uh, meget meget følsom sag. Det er meget uh, ja, melankolsk og alvorligt. Og det passer mig rigtig fint at pendle imellem stand og så uh, det mere uh, seriøse. Uh, det mere seriøse, Den mere seriøse dimension i øh, i lyrik, det er altså en, en meget givende balance. At øh, på den ene side at kunne øh, være fjollet ude på stand-up-scenen, og så på den anden side øh, være, øh, ja, være mere sårbar øh, i, i bøgerne. Det, det er meget givende. Uh, spørgsmålet lyder, hvad er det pinligste, der er sket, imens du har optræt? Ja, altså, jeg, jeg excellerer jo i uh, at fortælle om uh, de pinligheder, jeg har oplevet. For jeg synes jo nogle gange, at det kan være det sjoveste, uh, at udstille alt det pinlige, der er sket for en. Jeg, jeg kan blive lidt træt, når folk kun snakker om deres succesoplevelser. Jeg vil hellere høre om uh, alt det, der er gået galt, for det synes jeg har... Noget guds og noget dynamik. Altså, jeg ved ikke, hvor pinligt det var. Det var måske snarere øh, lidt tragisk. Øh, men jeg vil skynde mig at sige, at øh, det endte godt. Men jeg optrådte til en konfirmation for nogle år tilbage, hvor øh, konfirmandens mormor, ja, hun døde altså. Midt i showet. Ja. Hun døde simpelthen. Men øh, jeg skal skynde mig at sige, at hun blev genoplevet lidt senere i ambulancen, men hun døde altså, imens jeg optrådte. Og jeg vil sige, det er jo ikke... Altså, det er jo ikke just befordrende for komikken, at, øh, altså, at, at, at publikum dør undervejs. Det er ligesom ikke det, der er meningen. Men så altså, det gjorde hun, og øh, ja, hun blev hentet i en ambulance, og øh, ja, så blev hun så heldigvis genoplevet lidt senere. Og det, det, det viser sig, at, øh, at hun faktisk, øh, at det var ikke første gang, altså det, det var sket for hende før. Uh, hun havde, altså det, det, kan ske for nogle ældre mennesker, at det, de, kan ikke tåle for meget på styr om, omkring dem. Så står deres hjerte af, og det var, altså, det var så ikke første gang. Det var sket for hende før, men det kunne jeg jo ikke vide. Så jeg blev rimelig chokeret, men heldigvis også opmuntret over at høre, at hun trods alt overlevede. Ja. Hvilken joke vil du gerne have fundet på? Ja, jeg kan, jeg kan sige, at jeg er jo imponeret når folk er, er hurtige sådan øh, privat. Altså en ting er, hvad folk har siddet øh, og, og brugt dage på, måske uger, måske endda år på at øh, udtænke. Øh, men når folk er hurtige privat, altså i en øh, improviseret situation, altså det, det kan næsten fascinere mig mere. Øh, og der må jeg nævne et eksempel fra øh, fra med Lisby, som jeg kendte i 90'erne. Hun, øh, hun var meget talentfuld komiker. Det har hun, hun måske stadigvæk. Jeg har ikke set hende længe. Øh, men jeg kan huske, at hun, øh, da hun lige er blevet kendt fra fjernsynet, der står vi på et øh, værtshus ude på Amager, og så kommer der en fyr hen til hende og er lidt smart, og øh, han kan jo genkende hende fra fjerneren, og synes selv, at han har en, øh, en score replik. han efter egen opfattelse mener at må, må fungere. Så han kommer hen, og så siger, til, så siger han til hende, Mette, jeg skal lige høre dig. Hvordan kan du bedst lide dine æg om morgenen? Hvor til hun svarer, og jeg mener, hun svarer prompte. Ubefrugtet tak. Det synes jeg var meget hurtigt. Altså, det vil jeg gerne have fundet på. Ja, det må da være mærkeligt, hvis jeg sagde det. Men, men det kan jeg godt blive fascineret af. Den hurtighed vil jeg gerne selv have haft. Øh, ja, okay, godt, jeg har en sms her, der hedder, hvor i Danmark er det bedste publikum? Altså, vi er jo i en, i en verden, der er, der er meget globaliseret og egentlig meget samlet. vi har jo ikke de der store geografiske forskelle længere, som jeg for eksempel oplevede, da jeg startede der i 90'erne. Der kunne man godt mærke forskel på at optræde, altså i København, og, og, og så hvis man kom længere ud i randområderne i de jyske, der kunne godt være forskel. Det er der ikke længere. Altså, jeg er nødt til at sige, at uh, man kan bare ikke uh, skyde skylden på publikum, når, når, når det går dårligt. Altså, ja, i sjældne tilfælde. Ikke? Men uh, dybest set er det komikernes opgave at få publikum med sig. Det er svært at sige, at, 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 at alle individer i et publikum bare har øh, øh, en antipati. Sådan er det jo ikke. Så det vil sige, at hvis, hvis publikum ikke svinger med, øh, med, med det show, man præsenterer, så er det nok på grund af, af en selv. Og det er jo, øh, det er jo, øh, altså, ikke en særlig rar erkendelse, men, øh, men, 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 det må man nok bare sande. Så det vil sige, der, der er ikke noget sted, der er bedre at optage end andre. Det, det kommer fuldstændig an på ens egen indstilling. Uh, Sms'en hedder, hvad er den pinligste joke, du har fundet på og leveret på scenen? Ja, <laughs> altså, jamen, altså, jeg, jeg har slet ikke tal uh, på alle de gange, uh, jeg har dømt mig uh, foran publikum, fordi jeg uh, holder meget af at improvisere. Altså, det, det har dyrket virkelig uh, flittigt, uh, og det gør jeg hver gang, jeg optræder. Der kan jeg godt lide at træde ud af rollen. Og så tale med folk. Og øh, det kan man jo godt øh, brænde sig på, fordi nogle gange får man bare svar på et tiltale. Og af øh, og, og, og til kan man godt prøve at svare tilbage, men nogle gange må man bare lade, lade de der øh, svar øh, dem må man bare lade leve. Fordi øh, nogle gange er der ikke andet at gøre. Altså, nu, nu har jeg godt nok tabt mig øh, igennem morgen men jeg var ret kraftig på et tidspunkt. Og, øh, og jeg er ude og til en julefrokost. Og der sidder sådan en fyr, han, han blev ved med at, at afbryde og, at larme, og så tænker jeg, nu må jeg svare igen med et eller andet. Så kan jeg se, at han havde, altså, hans hår var sådan meget stramt ret tilbage, så, så jeg siger til ham, det var ikke videre sjovt, men jeg sagde til ham, nå, du har nok dyppet håret i suppe, var. <laughs> og så svarer han tilbage, ja, har du slukket slugt terrinen. Altså, det var egentlig meget sjovt sagt, synes jeg. Så den må man bare, så må man bare sige, ja, okay, fair nok. Så har jeg et spørgsmål, der hedder, hvad er dine yndlingsbøger? Ja, altså du ved du hvad, jeg kan godt lide bøger, hvor forfatteren sætter sig selv lidt på spidsen. Altså. Hvor forfatteren tager nogle chancer, hvor han, hvor han tager nogle risici altså, med sig selv. Jeg, jeg kan godt lide Måns Sabro, den danske forfatter Måns Jeg synes, han har skrevet nogle virkelig selvuddævende bøger. Og også nogle bøger, der tager fat i øh, de svære opgør. Øh, de bøger, han, øh, han, har, øh, han har skrevet, der handler om øh, hans konflikter med forældrene, øh, synes jeg er, er virkelig inspirerende og, øh, og modige. Altså, jeg kan godt lide bøger øh, altså ja fra forfattere, der fortæller om øh, et misbrug, de har haft. Allan Olsens bøger, skuespilleren Allan Olsen, der har haft et... Hæftig alkoholmisbrug, hans bøger er fremragende, hvor han lægger det helt frem. Altså, jeg kan godt lide, når forfatteren lægger svisken på disken. Når, øh, når sandhederne lægges ud i linjerne. Linjerne må godt bløde lidt. De må godt bløde. Det er de bøger, jeg foretrækker. Ja, spørgsmålet er, nævn tre ting, du vil have med på en øde ø. Jeg kunne godt tænke mig at have en, øh, have en, øde ø med på en øde ø. Så er der jo to øde øer. Og hvis man har tre øde øer med, så kan det være, at der ligefrem er et land nok til, at man kan komme tilbage til, hvor man startede. Nej, altså, øh, altså tre ting med på en øde ø. Altså, jeg, jeg, håber ikke, at jeg strander på en øde ø, men altså, hvis jeg skulle have tre ting med, ild må være det ene. Altså, for ellers er det svært at overleve. Uh, og så, uh, ja, altså, vil jeg måske gerne, uh, jeg vil gerne have noget Hvor meget, altså, må man gerne tage et helt et andet land med, altså, for eksempel uh, Lolland, altså, og befolkningen fra Lolland, det kunne jo så holde mig med, med selskab. Det, synes det, det, tror jeg kunne være spændende. Og, uh, og så uh, en, en god wifi-forbindelse, så jeg kan skrive efter hjælp. <laughs> det kunne jeg godt tænke mig at have med på en ø. Uh, om jeg har så meget... Har du, har du grint så meget af dine egne jokes på en scene, at du ikke kunne stoppe igen? Altså, jeg, jeg har tit blevet skudt i skoene, at jeg kommer til at grine for meget af mig selv, og det kan der være noget om. Og uh, uh, jeg kan også godt forstå, at det kan virke irriterende og selvsmændende. Men uh, på den anden side, så viser det også bare, at man har et sjov på arbejde, ikke? Det er ikke nødvendigt, fordi man synes, at man selv er sjov. Det er, fordi man synes, at situationen er befordrende og, og underholdende. Uh, men jeg har, uh, jeg har ikke grint af mig selv, uh, det har jeg ikke på scenen, men jeg har, har haft grineflip uh, for eksempel uh, med Carsten Bang, uh, som jeg holder meget af. Vi lavede, I 90'erne lavede vi uh, et show på noget, der hed ZTV, der hedder Det er jo løgn, som vi var meget stolte af, og uh, da det havde 15 års jubilæum, turnerede vi med en version af det. Og uh, der var der ofte, i, hvis jeg havde en sketch med Carsten Bank, der var det ofte, at, øh, at vi kom, til at, at vi kom simpelthen til at, til at mor os for meget på scenen over os selv. Altså, det var ikke helt glædeligt, men øh, det kunne vi simpelthen ikke, øh, det kunne vi ikke styre. Og jeg har også gang optaget med Jan Mondre, øh, Sally Jan Mondre, som øh, var og er en af mine idoler. Han er desværre ikke blandt os længere, jo måneder fra måneder af Ridslund. Øh, jeg havde fornøjelsen af at have ham som gæst en gang i et, øh, et koncept, jeg kørte på Comedy Zoo, der handlede om storytelling. Og da han fortalte øh, sine historier, der stod jeg på siden, øh, på, ved siden ude i scenen, og øh, jeg må sige, jeg græd grin. Altså, det, det er sjældent, jeg græd af så Særligt på scenen. Men altså, tårnet stod mig øh, ned af ansigtet. Altså, jeg græd. Det, han var han var han var en fantastisk øh, komiker. Som jeg savner. Så har jeg et øh, spørgsmål fra Per, der lyder: Hvis en stand-up komiker får sit publikum til at dø af grin, kan han så blive anklaget for humor? Altså for hu humor? <laughs> Ja, det er jo svært at sige, om, øh, om der kan føres en sag på det. Jeg ved ikke, om øh, der er nogen fortilfælde, om det er sket før. Og man kan blive anklaget for uaksom manddrab, fordi man er jo ikke sådan decideret fortæller en joke, i stedet for at få folk til at omkomme. Um, så så det, det skal jeg ikke kunne sige. Altså, øh, jeg, jeg, jeg kan bare sige, at... at, at jeg, jeg har som tidligere nævnt optrådt øh, ved en konfirmation, hvor en, hvor en ældre dame døde. Hun blev så genoplivet. Men øh, der må jeg sige, at det var ikke behageligt. Altså jeg havde ikke lyst til at afregne med kunden bagefter, fordi øh, altså, hvis, altså, hvis jeg, hvis, når jeg til stedet at slå konfirmandens mormor ihjel, altså, så, så tror jeg ikke, at jeg skal forvente honorar. Men hun blev ikke? så det var jo kun godt. Og det er ikke rart, og jeg tror ikke, jeg tror, jeg tror, ikke at man kan blive anklaget for decideret mor. Meget kan man blive anklaget for som komiker, men altså, man er altså ikke øh, direkte impliceret øh, i drab. Ikke direkte. Meget kan, meget kan opstå i kølevandet på en joke. Det, det, kunne vi jo se på murmetegningerne. Det, var jo, det satte jo en hel verden i brand. Men øh, det var jo ikke tegningernes formål. Så man, man, man kan ikke altid styre hvordan øh, ens ytring bliver modtaget, jo. Det, det kan man ikke styre. Der kan ske hvad som helst. Uh, er der noget du ikke vil joke om? Uh, uh, nej, altså, uh, jeg vil sige, altså, hvis der er en inspiration uh, og hvis jeg synes der er en vinkel. Så øh, vil jeg i princippet tale om hvad som helst. <tryk> jeg har altid ment, at, øh, at, at det er svært at gøre grin med ofre for en katastrofe, for eksempel. Det, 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 øh, det kan være omstændigt, og det kan være vanskeligt. Øh, men men øh, skurkene bag vil jeg selvfølgelig gerne øh, udstille og, og forhåne. Øh. Så ekstremt som muligt. Det synes jeg nærmest det er min min øh, opgave som komiker. Det, øh, det er det er et krav, det er en pligt som komiker at øh, at fremstille øh, altså the bad guys. Altså, de de skal frem i lyset og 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 de skal i den grad øh, ja gøre skrin med. Altså og det, og det og det kan ikke gå hurtigt nok. Og og det og det kan ikke altså der der kan ikke siges nok øh, satirisk. Om, øh, om de ekstremer, øh, der forsøger at bringe verden ud af balance. Så der har jeg ingen grænse. Jeg synes, det er sværere at lave en joke på de, øh, de stakler, der falder ud af World Trade Center. Ikke? Altså, det, det kan jeg ikke få under. Men øh, altså, terroristerne bag angrebet, dem vil jeg gerne gå i kød på. Ja, hvilken en af dine bøger er du mest stolt over? Jamen, det kan jeg godt svare på, øh, uden at tænke for meget over. Det, det, det er over en digtsamling, jeg skrev i øh, 2015, øh, hvor jeg lagde meget ærligt ud, øh, at jeg havde haft et alkoholmisbrug. Øh, Digtsamlingen hedder øh, Sange fra Buspøtskirtlen. Ja, det hed den altså. Og øh, det var min måde at øh, springe ud af skabet på. Det var i form af en øh, samling lyrik. Og øh, den blev heldigvis godt modtaget. Øh, den blev endda godt anmeldt. Øh, og, øh, og det fik mig så øh, rundt i medierne, hvor jeg fik mulighed for meget åbent øh, at fortælle om øh, misbruget og at jeg var stoppet. Det var sådan en måde, at øh, dedikerer mig til øh, afholdenheden på, faktisk, det var jo ved at være så offentlig omkring det, som jeg var dengang, og som jeg har været siden. Det var også en medvirkende faktor til, at øh, jeg holder mig øh, på vandvognen, ikke? fordi jeg synes, at jeg bor og fanger. Når man først har øh, sagt det på kamera, jeg er ædru og har tænkt mig at forblive at være det, jamen så, øh, så forpligter det også. Så den bog var jeg meget stolt af. Den, øh, det var en milepæl, der ændrede mit liv. Sange fra Busbøtskirtlen hed den altså. Det er Bente, der spørger, hvor finder du inspiration henne i dag? Jeg finder inspiration øh, stort set dagligt. Altså, øh, Jeg kan dårligt nok sætte mig op på min cykel og køre ud til købmanden, uden at... Øh, der er et eller andet, der springer mig i øjnene, som jeg synes er, er interessant at gå i dybden med. Altså, det, det altså jeg, jeg ser jo øh, alt, hvad der ligesom opstår omkring mig. Alt, hvad der overgår mig. Både glæder og sover. Ikke mindst sover, synes jeg faktisk er virkelig øh, spændende at gå videre med. Du ved, oplever jeg en sorg i mit liv, jamen altså... Jeg synes ikke, jeg vil prøve at øh, frastøde eller fortrænge Jeg synes faktisk, jeg vil prøve at tage den til mig. Fordi øh, hvis jeg har det rette overskud, så er det faktisk en gave at opleve en sorg. Fordi du kan ikke gå i fakta og spørge efter en sorg. Det er noget, du faktisk skal opleve på dig selv og i dit eget liv. Og når den opstår, i hvert fald for mig, så handler det om, at jeg prøver at forstå den. At jeg prøver at gå i dybden med den. Og øh, prøver at dissekere den, og det kan faktisk være en form for terapi, jo, der kan hjælpe mig videre. Så øh, altså frustrationer og øh, nedture, det lyder mærkeligt, men det synes jeg faktisk er, er vældig inspirerende. Og det, øh, altså, det er en stor del af, af, af altså det er jo ikke, ikke kun en stor del af mit liv, det er, det er der mange, der oplever, men jeg tager måske mere til mig, fordi jeg synes at øh, de er meget dynamiske og arbejder med kreativt. Ja, holder du stadig kontakten med nogle af de andre komikere, eller er de bare kolleger? Altså... Ja, altså, hvis man er stand-up-komiker, så er man øh, i sagens natur en enspinder. Altså... Man står alene på scenen, og det gør man af en grund. Det gør man, fordi man dybest set foretrækker sit eget selskab. Altså, øh, og det øh, I mit tilfælde er det noget, jeg, øh, jeg afspejler i det private også. Jeg kan, jeg kan bedst lide at, øh, altså, at være solist. Også øh, privat. Og jeg har egentlig aldrig haft øh, ret mange venner. Det kan man jo så sig over. Øh, eller stille spørgsmål at ved, at det burde man måske bekymre sig ved, men, øh, men, øh, men det har nu øh, ofte været ude af eget valg, fordi øh, jamen, jeg, jeg synes bare, at øh, jeg befinder mig øh, bedst sådan rimelig isoleret. Øh, selvfølgelig kan man sige, at jeg er nødt til at være social. Der er jeg også, øh, når jeg kommer ud og optræder, så oplever jeg en eller anden form for omverden og en socialitet, men øh, dybest set, så har øh, det da meget godt alene. Hvad der måske også forklarer, at jeg har været ind og ud af tre fire ægteskaber. Ikke? Øh, og øh, ja, så jeg må jo sande, at, øh, at det der med at øh, indgå i en relation med andre, det er problematisk. Men altså det er også derfor, at jeg, jeg valgte at blive stand-up-komiker. Fordi jeg selv kan styre sagerne. Så jeg ser en rammer meget af mine kolleger, og øh, mange af mine kolleger er også på samme måde som jeg rimelig sådan øh, selvkørende. Det er, det, er, det er en del af branchen. Om jeg har et øh, forbillede, altså jeg har mange øh, forbilleder, øh, ikke mindst øh, professionelt. Øh, jeg Altid godt kunne lige Jan Genberg, og det kan jeg fordi dels fordi at han er en dygtig komiker, som jeg synes på en måde er en ret formfuldt komiker, ikke? han er han er både fjollet, altså han er kropslig, han har funny bone og han kan gå i dybden med, med, med tung, tung, tungt politisk stof. Det er han ikke bange for at kaste hovedkuls ud i. Så altså, det, det er sådan rent professionelt. Jeg synes, at Jan Gindberg er en af de mest interessante komikere, vi har hjemme. så synes jeg også, at han er øh, et øh, herligt menneske rent privat, som øh, jeg har haft stor fornøjelse at arbejde med og arbejde for. Da han lavede satire på det to, der var jeg... Øh, et, et, et glad og et stolt medlem af redaktionen. Og han, var, altså han var en fornøjelse at arbejde med, og jeg var glad for, at han uh, tog mig med på det hold dengang. Det gjorde meget for mig. Så Jan Kentberg kan jeg på mange måder rigtig godt lide. SMS, der lyder, du har været gift flere gange, er det på grund af dit alkoholmisbrug? Om, om jeg er gift på grund af mit alkoholmisbrug, jeg vil snart sige, at øh, jeg er blevet skilt på grund af mit alkoholmisbrug. <laughs> jeg blev ikke gift i en brænder, det gjorde jeg dog ikke. Men, øh, men ja, i hvert fald i to af mine første ægteskaber, der spillede det ind, at, øh, at jeg blev skilt på baggrund af, af, af for, meget, øh, for meget spiritus under vesten. Det er der ingen tvivl om. Altså tredje gang, der, øh, der, var, jeg, der var jeg tørlagt, da jeg, da jeg mødte min tredje kone, der var jeg fuldstændig tørlagt. Og det vil sige, at da jeg blev skilt fra hende, var jeg jo nødt til at, øh, at erkende, at jeg kunne ikke skyde skylden på alkoholmisbruget. Det var faktisk øh, en, øh, en ret krævende indsigt. Fordi det er jo, egentlig meget belejligt at sige, jamen altså, øh, jeg, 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 er ikke gået til, øh, til kærligheden. Altså, det, er jeg, det var jeg ikke, fordi jeg drak. Det er jo en meget belejligere en, øh, jeg var for sig en ansvarsfralæggende undskyldning, ikke? Så det gik for mig tredje gang. Der kunne jeg ikke skyde skylden på alkohol. Så var jeg nødt til at prøve at se ned, Altså, var jeg måske nødt til at erkende, at det kunne have noget at gøre med mig, altså med min personlighed at gøre. Det er jo ikke rart, at man måtte indrømme over for sig selv, men, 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 det var egentlig meget befordrende, at, at undersøge sig selv på den måde. Altså prøve at finde ud af, altså, hvad er man egentlig for et menneske? Og, Altså, er man, øh, er man i orden som menneske? Altså, øh, er det i virkeligheden der, problemet ligger? Det har jeg sådan set øh, tumlet med lige siden den skilsmisse, som var for cirka halvandet år siden. Ja. Okay. Og øh, ja, vi er nået frem til, øh, til sidste spørgsmål. Jeg uh, vil gerne takke alle sammen for de spørgsmål, jeg har sendt ind. Jeg synes, de var rigtig gode. Det sidste spørgsmål, der lyder, det er fra Lis, som skriver, jeg har selv startet med at skrive, hvordan gør man, når man står med en færdig bog, hvordan får man den udgivet? Klimernes spørgsmål, sådan en rent praktisk, helt konkret spørgsmål. Uh, der er mange uh, muligheder. Altså, jeg kan anbefale det, det forhold, jeg selv uh, udgiver hos, det hedder Mellemgård. Det står jo uh, Mellem, og så går med to A'er. Prøv at undersøge det. Det, det hedder det er et selvudgiverforlag. Det vil sige, altså, at du har stort set alle muligheder for at få din manuskript udgivet. Det kan være, at du må betale lidt for det, men du får det, du får det udgivet. Og det er i en redaktionel proces med nogle kompetente redaktører. Altså hvis du ikke har udgivet før, og, og du synes, du vil prøve kræfter med det, så kan jeg anbefale sådan et selvudgiverforlag. Et medudgiverforlag som f.eks. går, der findes også andre. Men det er det, jeg benytter, og øh, det er meget givende. Det er for en i gang. Så, øh, så det må være mit råd til dig. Ja, det var en fornøjelse at sidde her i den varme stol og øh, prøve at svare så frit for leveren som muligt. Um, det var en form for selvrensagelse. Det er jo ja, som om, jeg har været i form for psykologisk forløb. Jeg skal dog ikke betale 1200 kroner for 45 minutter. <laughs> så så det, har været, det har været spændende at tale med jer derude. Tak for spørgsmålene. De fik åbnet op for nogle depoter, som er spændende at åbne op for.